Velkommen til Lyden af et bedre liv. Så dejligt, at du er her igen. Efter en lille pause, altså det var ikke engang intentionelt, det skete bare, sommeren kom, og den er her af en eller anden grund stadig her i september. Men virkelig velkommen til en spændende time, forventer jeg, fordi vi skal tale med dig, Gille Gale. Velkommen til Lyden af et bedre liv. Tak. Du er holistisk psykolog Ja. og arbejder både som lærer og som behandler inden for det, vi skal tale om, og som jeg kigger nervøst over min telefon, så jeg kan få nogle stikord, men jeg ved jo ikke rigtig noget om det. Så Det kan være, at jeg bare skal forklare. du skal forklare omniterapi. Omnitherapy, ja. Siger man therapy på engelsk? Ja, ja. Det er sådan, det brand, det hedder Omnitherapy, Psychotherapy Through the Body. Ja. Yeah. Som er psykoterapi gennem kroppen. Det lyder fantastisk. Ja. Og det er noget, som vi har arbejdet med i mange, mange år. Og det blev udviklet meget sådan organisk. Det er ikke sådan, at nu har vi fået en idé. Og oprindeligt er det min søster, der har udviklet det. Okay. Og hun kom til Danmark. Hun har uddannelser i body mind balancing og kropsterapi nu, det hedder The Greenberg Method, som er temmelig kendt. Og jeg inviterede hende fra Leslie Greenberg. Nej. Avi Greenberg. Okay. Ja. Okay. Det er noget andet. Ja. Ja, som arbejder meget kropsligt. Okay. Lidt i retning af body SDS, men alligevel ikke, fordi det går meget dybt emotionelt på en anden måde. Men jeg er jo uddannet psykolog, og har også baggrund i gestaltterapi. Har altid været meget spirituel og søgende og tænker holistisk, men mine redskaber har været ord og dialog og kontakt. Samtidig med, at gestaltterapi bruger kroppen rigtig meget, så man er i bevægelse, man går fra stol til stol, man skubber, man slår på puder og alt muligt andet, som jeg synes gav mest mening for mig, fordi følelser sidder i kroppen. Yeah. Det er vores display. Yeah. Og så, your issues are in your tissues. Og vi kan jo forstå rigtig mange ting, men hvis vores krop gør noget andet, når det virkelig gælder, så er vi jo livet. Ja. Og at ændre vores måde at tænke på, det kan vi da gøre, men det ændrer ikke på, hvordan nervesystemet reagerer, når det er presset. Fuldstændig. Ja. Så jeg har altid været på udkig efter det, der virker. Selvom vi går så dybt ind i det astrologiske, jeg er bedre med løve i ascendant. Jeg har ikke tålmodighed til at sidde i 5 år og sige, aha, og prøve at sige lidt mere om det. Det synes jeg, livet er alt for kort. Og jeg var temmelig provokerende allerede, mens jeg læste, at de spurgte forsigtigt, og jeg bang. Nå, det var det der problem, det er det, vi arbejdede. Så det var sådan, fordi det er sådan, jeg er, og menneskers følelsesliv og smerte ligger mig meget dybt. Og jeg er fascineret af, hvordan det føles at være et andet menneske. Det har altid fascineret mig, altid. Og det er derfor, jeg var sikker på, siden jeg var helt lille, at jeg skal være skuespiller. Okay, der kom løven. Ja, ja, der skulle være skuespiller. Ikke fordi jeg havde brug for, at nogen der stod og klappede på mig på scenen. Ja. Overhovedet ikke. Det, der fascinerede mig, det var den her forskning i, hvordan det føles at være et helt andet menneske indefra. Ja, ja. Så jeg tog også 3-årig skuespilleruddannelse, og jeg vil sige, den dag i dag, er det der, hvor jeg har fået de bedste redskaber til at arbejde med mennesker. Wow, okay. Fordi der lærer man det, som vi også gør i omniterapi, som er at mærke ind i vores krop, ikke med vores tanker, men i vores krop, hvordan det føles at være et andet menneske.
Hvis du ikke kan gøre det, er du en elendig skuespiller. Ja. Ikke? Så kan man godt sige, det er fake. Ja. Vi lader som om. Mm. Hvis vi lader som om, så køber vi det ikke. Nej, så er der ikke den formidling af følelserne, vel? Ja. Og du kan ikke identificere dig med en, der lader som om. Nej. Hvis jeg bare sidder og siger, det synes du ikke er synd for mig. Nej. Ikke? Jeg får tårer øjnene over, og sådan, så vil du også reagere. Så vil du også få. Ja, hvis det var ægte. Ja, ja, hvis det er ægte. Mm. Men jeg tog så min uddannelse her, kunne følge min søster, som var meget mere alternativ end mig. Meget mere. Altså, ikke fordi jeg ikke var, men hun var meget mere. Så når du siger min uddannelse, så er du til psykolog? Psykolog. Ja. Det tog tid, det var i sin tid, hvor det tog lang tid at blive psykolog. Gennemsnitstiden var 10 år, gennemført, det tog mig 9. Sådan. Sådan. Rasset igennem. Ja, simpelthen. Da jeg begyndte at arbejde og have min egen praksis, kunne jeg mærke, at der var nogle klienter, hvor det kørte i ring. Mm. Hvor jeg kunne mærke, at vi skal noget igennem kroppen, men jeg vidste ikke helt, hvordan. Men min søster og jeg, vi er meget tætte, og jeg vil gerne have, hun kommer og besøger mig så meget som muligt, og sådan, jeg kommer oprindeligt fra Israel. Mm. Så vi arrangerede sådan, at hun kunne komme og være der i 14 dage. Jeg satte alle mine klienter, sådan som jeg synes skulle upgrades, til at få 2-3 sessions hos hende. Så fik jeg dem upgraded, og så kunne vi fortsætte derfra i deres proces. It worked like magic. Wow, så lige en tur til søster. Ja. Og så tilbage til dig. Så kan vi køre videre. Det var super. Og det fungerede et stykke tid. Ret hurtigt var det sådan, at folk begyndte at sende folk andre til hende, så der ikke var plads til mine klienter, fordi hun blev booket på forhånd. Ja. Der begyndte at komme flere og flere, der gerne ville det her, som hun kunne. Og jeg var fascineret. Jeg har også været med i nogle af de sessions, fordi dansker påstod det ikke taler engelsk, så jeg skulle være der for at oversætte. Det var ikke nødvendigt, at vi snakker. Det er det. Og dansker kan godt engelsk. Ja, ja. Men fred være med det. Så jeg kunne sige, at wow, hvad er det, hun gør? Hvor er det bare? Og det var ikke... I starten brugte hun The Greenberg Method og Body-Mind Balancing, men meget hurtigt begyndte hun at udvikle noget, der var helt unikt for hende på en anden måde. Meget intens og meget stærk. Var det omni-therapy? Ja. Kaldte hun det også det dengang? Nej, okay. Det hed ikke noget. Det hed ikke noget, det var bare... Ja. Ja. Og det sjove er, at hun hedder omni, men det er ikke derfor. Ja. Nå, okay. Men altså... Så begyndte folk at det begyndte at komme folk fra Body SDS og få behandlinger hos hende. Mm. Og de sagde, det skal vi lære. Det her, det er det, vi søger. Det er den her. Du starter der, hvor vi slutter. Ikke? Det er der, hvor kroppen kommer i reaktion, og så, okay, slipper der. Vi starter med reaktionen og arbejder videre derfra. Så først havde hun mange klienter, og så begyndte hun at lave nogle små kurser, og der sagde, det skal du, kan du lære os det? Og hun var sådan, det ved jeg ikke. Så gik hun hen til sin mand, Ron, som også har den samme uddannelse, og som er meget struktureret indeni, og meget lukkes tingene. Han er ekspert i struktur. Det er meget godt til, hvis man vil lave en uddannelse. Netop. Og så sagde hun, kan man lære det, jeg laver? Så sagde han, prøv at fortælle mig, hvad det er, du gør. Ja. Så de sad og snakkede, og så sagde okay. Så gik han, og så kom der nogle timer senere, med tegnet model, at sådan, det er, hvor hun var sådan, ja. Og det der starten, Kim var, det var sådan, at der blev bygget et vejkort, ja. Model til at forstå menneskelige mekanismer og hvordan man arbejder med det. Og det er faktisk kernen og hjertet af omniterapi. Det er ikke teknikker, det er tilgang til, hvordan et menneske er.
Og det skal jeg nok forklare dig. Ja. Bare roligt, jeg kan sige det. Du gik ud. Jeg sidder sådan, hvad er det for hvad noget? Er det for hvad er noget? Det? Vi vil også have det herover. Ja, det, ja, og det har vi. Jeg uddanner rigtig mange mennesker i Danmark. Ja. Det har vi gjort, eller gjort det sammen. Altså, vi har været sit ansvarsområde. Ja. I forhold til, hvad vi, nu er det uddannelse, der har kørt i 14 år, så det har jo kørt. Men modellen går i sin enkelhed ud på, at, og det kan man se på hjemmesider og alle mulige andre steder, vi er født med nogle forskellige kvaliteter som mennesker. Mm. Og vi er ikke født ens, vi er født med forskellige, nogle er meget levende, nogle er meget, meget rolig og harmonisk, nogle er meget aktive, nogle er meget sådan fighter, og andre bliver hurtigt ulykkelige. Og sådan. Vi er født sådan, vi kan teste det. Faktisk. Forskellige temperamenter. Forskellige temperamenter, forskellige kvaliteter. Og kvaliteter. Kvaliteter. Ja, ja. Og vi er født med behov. Vi er afhængige af andre for at overleve. Ja. Og omsorg. Og babyer, det er nogle meget, meget besværlige væsner. Hvis man ikke elsker dem, så orker man ikke alt det arbejde. Mm. Ikke? Så smider man ud af vinduet, fordi der er så meget. Så de behov møder meget hurtigt en smerte. Jeg har et behov, det bliver ikke udfyldt. Og så kommer der en følelse af forladthed, en nu dør jeg. Mm. Ikke? Hvilket er helt relevant. Baby på 3 måneder, ikke får dækket sin behov. Det holder ikke i et døgn. Ikke? Så det er meget relevant. Så, og så er det det med, at for at undgå den der dødsangst, den der følelse af nu dør, som er så smertefuld, danner vi nogle strategier for at undgå det. Ikke? Ja. Og for at maksimere kærligheden. Ikke? Hvis vi har en mor, der er meget sart, fordi hun leder af hovedpine, eksempel, og sådan. Så hvis vi græder meget, så bliver vi mødt med sådan, det er for meget for mig. Så lærer, og vi har den kvalitet, evnen til at berolige sig selv roligt, så lærer vi at være meget mere stille, og ikke gøre så meget, så stort nummer ud af os selv. Berolige os selv. Ja. Ikke? For at maksimere omsorg og kærlighed. Ja. Ja. Det er en strategi, som bliver til mønstre, som vi lærer at håndtere i livet. Det holder ikke hele tiden. Ikke? Fordi for at lave den strategi, skal vi dæmpe nogle behov, og vi skal dæmpe nogle andre kvaliteter i os. Så et menneske, som har sådan en mor, jeg siger bare mor, det kan være, det er bare primær omsorgsbehov, det er bare langt. Hvis man har lært at berolige sig selv, og ikke så stort et nummer ud af sig selv, på et tidspunkt føler det så meget, at man måske i nogle pressesituationer får nogle raserianfald, hvor man eksploderer og sådan. Det får børn generelt, når de er 2-3 år, så kan de smide sig på gulvet. Ja. Men er man 45, er det knap så relevant, at man smider sig på gulvet og skriger eller kaster med porcelænet. Ja, det er ikke så effektivt. Det er ikke så effektivt. Og så er det der med, at det er også en strategi. Ja. En måde at sige mig, hør mig, eller at komme af med alt det, der bliver holdt ind i kroppen. Fordi det foregår ind i kroppen. Det er ubehageligt. Ja. Og så er det ret ubehageligt at være i den strategi, så men er der bare højst nødvendigt, og så skynder man sig tilbage til den almindelige strategi, vi har haft. Er det det, der hedder gyngeeffekten? Ja, det er gyngeeffekten. Det lød godt, det der gyngeeffekt. Ja, ja. Jeg forestiller mig, at det er sådan, man svarer imellem to forskellige. Fordi man gynger, og vi har alle sammen vores gynger. Ja. Alle sammen, og også forskellige, og det er jo todimensionelt, når vi tager det på en tavle, men det kan også være flere strategier, vi svinger imellem. Ja. Men typisk har vi 2 grundlæggende strategier, mønstre, adfærdsmønstre, og når folk kommer i behandling, kommer de for at klage over den ene side, ikke? Som er baseret på nogle kvaliteter, som er kommet ud af balance, for eksempel masser af power og masser af viljestyrke, som bliver til raserianfald. Og
Fordi de skal bare tilbage til, det er ikke mig, det andet det er mig. Ja. Men det andet er faktisk lige så problematisk. Ja. Ikke? Der er også kvaliteter der, som blev misbrugt, bragt ud af balancen. Ja. Så vi skal hverken eliminere det ene eller eliminere det andet. Men vi skal arbejde, vi arbejder med det, hvor vi går på opdagelse ind i processen, og det er jo behandling i sig selv, men hvis vi kigger på modellen, som vi snakker om nu, så er det sådan, at vi undersøger de forskellige sider af gyngen, og derfra husker kroppen, som husker alt, at vi har lavet den her strategi for at undgå smerten. Og smerten er den dybe, dybe ensomhed, som får os til at føle, at nu dør vi. For det kan vi ikke holde ud alene. Men hvis vi er sammen med en terapeut, som går med os ind i smerten, og skaber faktisk emotionelt og nervemæssigt en korrigerende oplevelse, at jeg kan gå ind i den smerte og være i det, og lige pludselig giver det mening, at jeg gør sådan, og jeg gør sådan. Jeg kalder det lidt, at vi står af gyngen og stiller os i sandkassen. Vi får jordforbindelse, vi bliver mere hele. Yeah. Og det går igennem masser af lag af oplevelser, og følelser, og erindringer, og historik nogle gange. Og i hver strategi er det vi kalder en life lesson. Der er noget, vi skal lære, det er noget, vi skal udvikle. Og igennem den læring, som sker, ikke kun kognitivt, det er kropsligt, det er nervesystemsmæssigt, det er emotionelt, det er på alle planer, det er spirituelt nogle gange. Så sker det en læring, som er blivende, fordi vi har lært det indefra, ligesom vi har lært de strategier som børn. Børn lærer gennem kroppen. De lærer ikke gennem hovedet. Det kan det ikke. Det er ikke sprogligt, det er ikke kognitivt. Det er i kroppen, det er en oplevelse. Det med at opdage, wow, jeg kan være i den følelse, og det er ikke farligt for mig. Altså opdage det som voksen? Som barn? Det er det. Nej, som voksen. Når vi går igennem mine følelser, og kan være i det, fordi, og jeg skal nok forklare lidt om teknikken, og hvordan vi gør det, men modellen først. Jeg synes, det er rigtig spændende, og jeg er også nysgerrig på, hvad du synes, der er ved den her model, der er mere effektivt, end det, du sidder. Jeg har det her billede af, at du sidder der som psykolog, og synes, det er langsomt. Og... Jamen, 2 sekunder. Ja. Vi skal lige blive færdige med modellen. Ja. Så vi går igennem de forskellige strategier, opdager, hvilke kvaliteter, der ligger i det. Gør dem til vores egne igen. Gå igennem smerten og igennem de niveauer og oplevelser. Måske noget historie, og det der igennem kommer healing. Og den proces, det er modellen. Det er modellen. Den proces er enormt effektiv. Det jeg når på en session om terapi, når jeg ikke på et halvt års samtaleterapi. Der er svaret til dit spørgsmål. Fordi det foregår totalt. Det er det der omni, det tager det hele. Så det er ikke samtaleterapi? Nej, det foregår på en briks. Og ingen ord? Masser af ord. Nå, okay. Ja, det foregår sådan. Og det står faktisk pænt på hjemmesiden. Det starter med 10-15 minutters samtale, hvor vi forbinder til kroppen, hører siden sidst, snakker om, hvad der ligger på hjertet, hvad der dukker op, hvad man har brug for at arbejde med, og finder en dør til til noget, som vi gerne vil arbejde med. Yeah. En følelse, en oplevelse, som sidder i kroppen. Ikke en tanke, men en oplevelse. Yeah. Altså, at man er ked af det, at man er vred, at man er frustreret, at man er forlegnet, at man er presset, at man er stræd. You name it, hvad som helst. Yeah. Vi forbinder klienten til oplevelsen i kroppen, og går over til briksen. Og det er ligesom massagebriks. Det er det, vi har. Høj kvalitet. Fuldt påklædt. Der er ikke noget sådan med, der er noget tøj eller noget som helst. Og begynder at arbejde med vejrtrækning, med kontakt, med forskellige elementer. Hvor vi, det, typisk når vi begynder at arbejde med mennesker, skal
jeg skal starte med at lære dem at trække vejret, fordi de fleste mennesker trækker slet ikke vejret. Og grunden til, at de ikke trækker vejret, det er, at svære oplevelser har fået dem til at holde op med at trække vejret. Ja. Ikke? Og når vi holder op med at trække vejret, så begynder ubalancer at finde sted. Ikke? Så med at trække vejret, at være i det, at finde et eller andet tryghed i at være i sin krop. Der er meget berøring. Der er meget kontakt. Det er ikke sådan bare lidt med en lille finger. Det er totalt, og kunsten er at være fuldkommen til stede. Der er ikke et sekunds rutinearbejde. Mm. Det lyder godt. Det er, ja, det er godt. Ja. Det er rigtig, rigtig godt. Og du er meget velkommen til at komme og få en session, og lige at mærke, hvordan det er. Ja. Fordi man faktisk er nødt til at opleve det, for at forstå det. Men jeg forestiller mig det, altså sådan at blive rappet ind i berøring. Der er masser, der er ikke én form, der er alt. Det er lige fra helt dybt i knoglen, til helt hen over hovedet. Okay. Det ansigt, det er, og det, vi skal ikke igennem noget, eller der er ingen protokoller. Okay. Vi lærer en hel masse teknikker. Så det er intuitivt fra behandlingens side. Ja. Og det, man skal gå ind i not knowing, igen og igen. Okay. At være i det, og ikke vide, hvad det næste vil være. Ja. Og det betyder så, at man er op, man er til stede, og det kræver meget tillid i processen. Som behandler kræver det rigtig meget mod. Dem, der ikke er modige, de tør ikke. De dropper ud af uddannelsen. Mm. Fordi du møder dig selv big time. Og du skal låne dit nervesystem til din klient. Du skal være der fuldstændig, totalt. Og samtidig ikke drukne med det, men skal ikke øjne det, vi ser. Så man skal lære den her balance mellem at mærke det, og så tilbage og arbejde videre og mærke, hvad man intuitivt kan mærke, hvad skal det til nu. Og man arbejder på mange niveauer som terapeut der. Ja. Fordi der også hos mig er det tankevirksomhed. Det er ikke kun intuitivt. Okay. Jeg skal også huske, den historik jeg allerede har fået, ja. om lige fra barndom og problemstillinger og alt muligt andet, til problemer med kroppen, frosne skulder, vinterne. Så hele analyseapparatet kører? Ikke analyse, men holding. Ja, okay. Holder mennesket. Jeg analyserer det mere. Nej, okay. Men jeg kan lave koblinger for det. Ja. Prøv at se, hvor kender du det fra? Du fortalte dig sidste gang om, at din mor lod at være alene hjemme. Ja. Er det den oplevelse, du mærker, når din mand lukker døren og siger, nu har jeg brug for tid til mig selv? Det er det med, altså, hvor kender jeg det fra? Nogle gange dukker erindringerne. Nogle gange har de brug for lidt hjælp til at, nå ja, måske er det det, måske er det det. Mm-hmm. Men vi bruger åndedræt, vi bruger bevægelse. Mm-hmm. Klienten er ikke passiv, klienten er den, der arbejder. Mm-hmm. Vi går på opdagelser, på udforskning med klienten. På den måde er vi, jeg er ikke ekspert på nogen måde, det er i øjenhøjde, vi skal undersøge det sammen og finde ud af, hvad er det? Jeg ved det ikke. Ja. Ved du det heller ikke? Jamen, det må vi da finde ud af. Ja. Ikke? Og hvad siger kroppen, og hvad er det så? Ja. Og vi kan aktivere forskellige reaktioner, gå ind i det, der er også sådan guided, sådan indre tilstand. Det foregår faktisk, når man ligger ned på den måde, så er man i let transe. Det kan ikke undgås. Mm. Det foregår enten med åbne eller lukkede øjne. De fleste lukker øjnene for at kunne være i det. Og man kan komme meget, meget dybt. Meget dybt. Og nogle gange er det fuldstændig stille. Og nogle gange bliver man bare holdt og båret i 5 minutter. Og nogle gange er der så meget bevægelse og lyd. Masser af lyd. Nogle gange synger jeg ind i et organ. Og nu at alt. Og nogle gange er det på ryggen, nogle gange er det på maven, nogle gange skubber du og bruger en hel masse kraft, og nogle gange du bare ingenting. Mega forskelligt. Der er ikke 2 behandlinger, der er ens. Jeg har nogle spørgsmål. Du spørger. Tak. Hvordan med de her polariteter, hvis vi kan kalde dem dem, eller det du beskrev som de her 2 sider, for eksempel enten flip helt ud, eller undertryk dine behov, så dukker de op i behandlingen, eller hvordan, eller er det noget, man er bevidst om inden, eller hvordan dukker det op i behandlingen?
Jamen, no, det er en måde at forstå mennesker på. Jeg er selv på udkig efter strategier. Ja. Hvad gør du så i den situation? Okay, så det er sådan, du beroliger dig selv, eller det er sådan, du... Så, og vi gør det igennem kroppen. Så prøv lige at mærke noget. Gå ind i situationen. Prøv at mærke, hvad er det, der sker. Og det er ikke sådan, prøv at tænke, hvad sker der? Prøv at mærke, hvad sker der så i din krop? Og jeg er forbundet, jeg kan mærke det i min krop. Mm. Så du spænder i maven. Hvad sker det i din nakke? Det er også. Hvad sker det i din kæber? Hvad gør din arme? Prøv at overdrive det lidt. Prøv, så du bliver bevidst om, hvad det er, du gør. Hvordan du bringer dig selv ind i den tilstand, som til sidst eksploderer. Eller som til sidst kollapser ind i en depression. Eller som til sidst giver op og hulker ustyrligt. Eller skælder voldsomt ud. Eller spiser uhæmmet. Eller hvad det nu er. Ja, kan man på Brixen også komme til at græde uhæmmet? Eller mener? Oh, ja, ja. Okay, ja, okay, ja. Masser. Så hvad gør du så, når en klient græder uhæmmet? Tillader det. Ja, tillader det. Vi tillader alt. Ja. Alt. Og jeg ved, det stiller af. Jeg panikker ikke. Jeg ved, at man ikke kan græde mere end 25 minutter, før det stof er væk fra hjernen. Så altså, det er det med let go. Så du holder bare rum, det vil sige, du siger ikke så meget, lader det ske? Jeg er med. Du er med? Jeg er med, fuldstændig. Så man græder, og man får en oplevelse, at der er nogen, der er med dig 100% i berøring, i lyd og i bevægelse. Jeg forstærker det faktisk, så det er sådan, kom med det. Ja, giv slip. Ja, de må gerne græde uhemmet, de må gerne skrige uhemmet, de må gerne hvad som helst. Det lyder meget healende, fordi... Det kan jeg i hvert fald mærke fra min egen krop, det her med, at mange af os er blevet gjort alene, eller sådan, at vi skulle græde, så gå lige altså, ud jeg af det. På ja, vi kan også gå væk, blive isoleret, og væk fra det gode selskab. Så det, du siger med, at en, der er med dig i det. Og som nogle gange, så er det dem, at jeg kigger dig dybt i øjnene, og siger, græd. Ja, når de ikke kan græde, typisk ikke så meget. Dem, der græder, de græder. That's not the problem. Det er som, hvor man ikke kan få det ud. Ja. Så kan jeg finde på bare at holde ansigtet, se dem i øjnene, og være med de følelser, for jeg kan mærke det, og trække vejret med dem, indtil der er hul igennem. Og de kan kollapse. Der er flere, der har fortalt mig, at jeg har lært dem at græde. Er du et intenst menneske? Hvad tænker du? Jeg tænker, at du er. Ja. Og på en god måde. Yeah. Altså virkelig på en god måde. Ikke? Det er en fantastisk måde at bruge det på. Altså jeg tænker, sådan en skuespillertype, det er jo, der er en stærk intensitet i det. Yeah. Men at bruge det terapeutisk, det lyder virkelig som noget, der kan forløse. Yeah. At du tør det at møde så meget op for et andet menneske. Ja. Yeah. Og det er det, vi kræver af alle vores elever. Ja. Vi laver masser af supervision, live supervision. Det kommer med en klient, og de har en session der, hvor vi presser. Ja, og hvordan presser? Jeg vil sige, gå ind i det her. Og så, ja. Ja. Og, men under uddannelsen, bytter de sessions hele tiden, og der kommer vi og blander os, og ligesom støtter dem op med sådan, ja, men lidt mere, og viser. Sådan lige at tør være der helt. Det er ikke, at vi vil ikke have skub klienten over kanten. Vi vil gerne have terapeuten til at gå all in. På den måde. Så det er terapeuten, der skal være altså virkelig show up. Ja. Så der er ikke noget sådan, at det går altså bedre at græde, end ikke at græde, eller hvad? Nej. Nogle gange skal det være meget subtilt. Ja. Meget, meget sådan, bare være i det, der er. Ja. I den stille, i den, der trækker sig ind, i den, der har brug for bare. Der er så meget, der er så mange måder at have følelser på. Der er ikke en rigtig eller forkert måde at have følelser på. Og de er alle sammen relevante. I omniterapi siger vi, at der er ikke nogen rigtig eller forkerte følelser, der er ikke nogen gode eller dårlige følelser. De er alle sammen følelser, det er det, der er. Ja, det der. Og vi giver dem plads til at være dem, det er, og rummer dem, uanset hvad det er. Så vi søger ikke. Vi søger ikke katarsis på Brixen. Nej, det var det, jeg tænkte. Ja, men det var ikke det. Nej. Vi tillader det, der er. Ja, ja. Om det er en sorg, en fred, en generthed, en forlegenhed, en
sådan en følelse af dårlig samvittighed over noget, eller... Hvor sidder sådan noget hen? Hvor sidder skyld hen? Typisk sidder det et bestemt sted i kroppen? Hos dig, ja. Okay. Hos andre et andet sted. Okay. Og det kan også skifte. Okay. Det er ikke noget med, hvor det sidder. Altså, nogle gange, så finder jeg en eller anden dyb sov lige under knæet. Nå. Altså, hvor det er sådan det der, og der starter lige pludselig okay. en reaktion. You never know. Okay. You never know. Så på den måde har vi ikke et kort facit. Der er ingen facitliste. Der er en arbejdsmodel, som er tilgang til livet i virkeligheden, hvor vi ikke kigger efter problemer, men efter kvaliteter og ressourcer. Og adfærd. Eller hvad? Det er bare fordi, jeg har læst det der kort, der står adfærd. Adfærdsmønstre. Mønstre. Ikke? Adfærdsmønstre. Ja. Det er strategier. Det er en måde at være i verden på. Men det ser vi. Det er bare men tilgang til livet er, at... Hvad er din tilgang til livet? Men tilgang til livet er netop det med at tage imod det, der er ikke dømmende, åbent. Ja. Ja. Og have dyb tillid til processen. Det er det, vi siger til vores elever hele tiden. Tillid til processen. Gør heller mindre end for meget. Tillid til processen. Giv plads. Så er det stille i 10 minutter. Det er så fint. Mm. Tillid til, at hvis vi bliver med en følelse, og giver den plads, så forvandler den sig. Så sker der noget. Det er det gode. Alt. Og at have den tilgang til livet, det er at også at kunne være i det, der er. Uanset om det er smertefuldt, eller skræmmende, eller forvirrende. At tillade, at det er der, og samtidig at sige, at vi har brug for nogen at spejle os i. For vi har brug for, vi er flugtede, vi har brug for at spejle os i et andet menneske, for at mærke os selv. For at mærke os selv, og hvad med, det, hvad med hele sådan healingsforløsningsdelen af det? Altså det, går jo, det er jo det, der sker der. Det er det, der sker, når vi tillader de følelser, der sidder fast i kroppen. Når vi tillader dem at spille sig ud. At spille sig ud. Så det stiller af det sidst. Mm. Der er ikke noget, der er kommet for at blive. Følelser, det kommer og går. Mm. Altså dem, der går til Vipassana, som er en del af virkelig vores grund, sådan fundament i det eller andet sted. Det er nemlig det der Aniche. Der kommer noget, det går over igen. Det går. Er Vipassana meditation et grundlaget for omniterapi? Det er inspirationen til det. Det er okay. en dyb forståelse af både, at man kan blive med en følelse uden at flygte fra det, og at kroppen forløser det på et tidspunkt. Ja. Og det gør det. Det er det organiske, du talte om. Eller, du talte om, at det havde udviklet sig organisk. Ja. Men altså det der, den organiske tanke med, at, jamen, at der er en kraft. Vi arbejder, det er ikke permanent. Der er ikke noget, der er permanent i os. Alt er i bevægelse. Altså, der er ikke... En eneste celle, der er det samme som den, du var, da du var barn. Ikke en snært. Men der er en sjæl, der er en bevidsthed, der er et jeg, som er der, og kropslig erindring, som går fra celle til celle. Når en celle fornyer sig, så er der også celleerindring. Det er der, vi har balladen. Ikke? Altså, hvis bare det ikke kunne huske. Ja, netop. Men, og hukommelsen sidder ikke i hjernen. Det sidder... Overalt, der er en af de vigtige bøger, som vi bruger som fundament i at forklare det, det er Kroppen holder regnskab, The Body Keeps the Score. Bessel van der Kolk. Ja, vi husker, vi mærker. Og, men det der, han skriver meget fint, men hvad gør man? Og så siger vi, det man gør. Det er det her, man gør. Hallo. Det er det her, man gør. Så vi vil godt have, også have dig hen og sige noget om, hvad det der omni så står for. Du siger, det er det hele. Ja. Lægger der mere i det? Vi tager det fysisk, det emotionelle, og det kognitive og det spirituelle. Og det spirituelle. Det hele. Godt. Så hvor ligger det spirituelle i det for dig, udover at du siger, at klienter kan få en spirituel erfaring, mens de ligger der? Hvor, jamen, er der noget i tankegangen, der er spirituelt? Ja. Det der er i det,
det, vi er meget, vi pådutter ikke en overbevisning eller verdenssyn på vores klienter. Nej. No go. Men vi har vores egen overbevisning om, at vi har en sjæl. Og at der er højere mening, der er en skaber. Det er ikke tilfældigt det her. Altså. Aha. Og på den måde er der en forståelse af, og det er ikke noget, vi nødvendigvis siger til vores klienter, sjældent i virkeligheden, men en forståelse af, at vores sjæl har valgt den her rejse. Mm. Så vi er aldrig ofre for omstændigheder. Vi har valgt, det provokerer mange, men vi har valgt vores forældre og vores livsomstændigheder med største omhu, fordi det er det, vores sjæl har sat sig for. Og for at blive det menneske, den sjæl har ønsket at blive, for at give sin gave til verden på bedst mulig måde. Mm. Så det er ikke noget med, åh nej, hvor er det synd. Og det er meget, meget befriende, som ja. Behandler. At der er ikke noget, jamen, det menneske er ødelagt. Jamen, man kan udvikle nogle strategier, der er meget, meget voldsomme. Ja. Og hvis man kigger på tilgang omkring kompleks PTSD, som er sådan et nervesystem, som aldrig har lært, at tryghed findes. Så man overreagerer. Det kan man håndtere på mange måder. Nogle af strategierne kalder man personlighedsforstyrrelser. Og ja, de personer er sandelig blevet forstyrret. Ikke? Fordi der er nogen, der har forstyrret dem. Ikke? I deres udvikling. Men det er strategier, og de kan ændres. Ej, hvor er det en fin måde at se det på. Hvor er det godt, hvor er det godt sagt. Ja. Så det er strategierne, der er diagnoserne. Ja. Ja. Og det er det, vi underviser. Når jeg underviser diagnostik, for at forstå lidt, så er det altid, jeg siger, vi har 2 tavler. Den ene er de diagnoser, der findes. Den anden er forståelse indefra, ja. Indefra kroppen af. Logikken bagved, og det er netop kompleks PTSD. Mm. Og hvad er det, der er sket, at man har valgt de strategier til at håndtere den dybe smerte, som man går. Ja, men når du siger, at man har valgt det her liv og de omstændigheder for at kunne give sin gave bedst muligt, eller hvordan du sagde det, det var meget fint, give den bedste gave, man har, er det så også igennem strategierne, eller er man nødt til at komme bag om strategierne for virkelig at kunne give den gave? Men prøv at høre, strategierne rummer vores dybeste kvaliteter. Det er jo det. Ikke? Ja. Så ideen er, at hvis vi ikke overdriver vores strategier, men bruger dem lidt mere balanceret. Så de og kan vendes lidt. Yes. Ja, ja, ja. Så er vi meget mere i kontakt med vores oprindelige kvaliteter. Mm. Og så kan vi bringe dem til verden. Mm. Bringe de oprindelige kvaliteter til verden. Ja, som vi har igen valgt med største omhu. Fordi vi har alle sammen en gave til verden. Hvad kunne en gave til verden være? Det kan vi aldrig vide. Det er alt fra at blive opfinder af den bedste psykoterapeutiske metode ever, til at være børnehave medhjælper, pædagog medhjælper i en børnehave, som i en time gav dyb opmærksomhed til et barn, der havde virkelig brug for det, hvis barnebarn kommer til at redde verden. Ja, og så behøver man ikke alle de her terapeutuddannelser, hvis det bare gik os virkelig, virkelig godt i barndommen. Nej, det var bare sådan. Ja, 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 det er faktisk virkelig vigtigt, det der arbejde. Men det er ikke mening. Ja. Men prøv at høre. Det er ikke mening, at det skal gå os virkelig, virkelig, virkelig godt i barndommen. Okay, nej, okay, godt. Det er en skole. Det er ikke en charterferie. Det er derfor, vi er her. Der er stadig ikke helt kommet over, kan jeg godt mærke. Ja, men okay. Det er den udvikling, det skaber. Vi bevæger os kun gennem ubehag og smerte. Ja. Vi mennesker er meget, meget malige. Hvis der ikke er noget, der er ubehageligt, så sidder vi helt stille og ikke flytter en finger.
Det er først, når du kan mærke, nu sidder jeg lidt ubekvemt. Jeg er helt med på det der. Jeg er helt med på den der tanke der, ikke? Altså, det er igennem smerte, at vi vokser, eller Ja, men det behøver modgang, ikke at være at... ekstremt, men, men, Ej, det er det, ikke? men slet ikke, slet ikke. Og det er ikke fordi, at man som forældre skal gøre sig umage at gøre sine børns liv så udholdigt som muligt. Man må absolut gøre sit bedste, men altså, børn bliver ordentlige mennesker, ikke takket være deres forældre, det er mist til trods for deres forældre. Okay, nå, men så kan man da have det jo godt med sig selv som forældre alligevel. Ja, så det hvis med det at sige, vi gør det så godt vi kan, og så må man godt få inspiration, man må godt få hjælp, man må godt også sige sit barn i øjnene og sige, prøv her, jeg gør det så godt jeg kunne, du har fortjent, at jeg gjorde det bedre. Okay, så den er der også. Og der er ansvar på sig, ja. Helt klart. Ja. Og vi arbejder også i omnterapi med indre barn, og med hele okay. indre barn, og med mm-hmm. rigtig mange ting. Men der er et eller andet, der får dig til sådan at standse der i processen og sige, men det var vigtigt, at jeg gik igennem det, eller at vi alle sammen gik igennem det. Ja, og det er, der, det er den erkendelse, som folk selv får. Nu giver det mening. Nu kan man have fred med det. Nu kan man, når jeg, det er det, der har gjort mig til den, jeg er. Lige så snart man forstår, at smerten gjorde, at man udviklede nogle oprindelige kvaliteter, og som har gjort mig til den, jeg er, og gør det muligt for mig at gøre nogle ting, så giver det mening. Okay. Uanset hvad vi går igennem i livet. Okay, vi er lige ved at slutte, og vi skal også med nogle korte med, men bare lige hurtigt, altså, så hvad så med den der vrede, man kan have mod sine forældre? Altså, når vi arbejder med vreden på briksen, og giver den plads, og giver den rigtig meget plads, så på et tidspunkt, og ret hurtigt, så holder det op med at være relevant. Fordi, altså, det er way back, det har også givet os nogle gaver, det har udviklet os, det er vores power, det er vores intensitet, og også, når vi arbejder med indre barn, så kommer det også på et tidspunkt en forståelse af, ja, min mor gjorde det så godt, hun kunne. Hun kunne meget, meget lidt. Mm. Det var absolut ikke godt nok, måske. Mm. Men det er det, hun kunne. Og det er det, der har gjort mig til den, jeg er. Mm. Og det er det med at tage ejerskab. Og så forsvinder vreden. Var det til trods for, at det forældrene gjorde, at man er blevet den, man er, eller på grund af... Nej. Du har valgt dem af en grund. Du har brug for dem. Og de har gjort deres arbejde. Mission completed. Og så er det det. Ja. Ja. Mm. Vi er aldrig ofre. Det er, nej. Det er, vi kan vælge. Og det er også en af de grundprincipper som i vores forståelse. At vi altid har den frie vilje. Det er det, vi er udstyret med. Det er det, vi er skabt med. Og den frie vilje giver os valgmulighed. Vi kan vælge at gå igennem livet som mestre, og vi kan vælge at gå igennem livet som offer. Vi kan have de samme kort på hånden, ligesom pokerspiller. Er du god pokerspiller, så vinder du med de kort. Og hvis du er elendig en, så taber du med de kort. Men selv samme kort. Det er selv samme kort. Så det med, ej, hvor var jeg uheldig. Ja. Det kommer ikke på, hvordan du bruger det. Taktisk og på det. Du tør at gå ind og mærke og arbejde. Det er jo det ikke også, fordi det er, hvad vi gør med de der følelser der. Og når du ikke er alene med det mere, når der er et spejl, når der er en, der forstår og er med dig, og med dig i den vrede. Ja. Når vi arbejder, det er ikke sådan, jeg kom med det, jeg er med det. Sådan. Ja. Og lød og mærke og brug alle kræfter. Så kommer det på et tidspunkt ind. Ja, og så prøv at mærke lige nu, hvor er du henne i kroppen lige nu? Så kommer og vi balancerer, og vi ryster, og vi trækker vejret, og så sker der noget andet. Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide tanken om det i hvert fald. Jeg har ikke prøvet det, jeg kan godt lide tanken om det. Og du er virkelig god til at forklare det. Du startede med at sige, hvad startede noget med, at det var din kompetence var noget med dialog og tale. Sagde du ikke sådan noget? Ja, sprog. Du, sprog og tale og dialog, ja. Forbindelse. Det synes jeg, du har vist. Mm. Jeg kunne godt tænke mig, at jeg bare lige have et lille astrologisk indslag. Ja. Og jeg har sådan fire bunker af kort. Og har du et eller andet, du kunne spørge til, som vi kunne få svar på? Mm. Det kan sådan være hvad som helst. Ja, mm. Det er faktisk omniterapis fremtid i Danmark. Oh. Fordi jeg rejser. Ja, sig lige noget om det. Du rejser. Ja,
Jeg har boet i Danmark i 40 år. Wow. Jo, ja. Så det blev min kultur, mit sprog, det her jeg får min uddannelse, her jeg får mine børn og børnebørn. Ja. Men jeg har haft en drøm om at dele min tid mellem Israel og Danmark, når jeg bliver ældre. Og nu er jeg 63, der jo. Nu er du ældre. Hvis det ikke er ældre nu, så hvornår er det så? Ja. Men så skidt den 7. oktober, der startede noget meget, meget voldsomt. Jeg var i Israel på det tidspunkt. Og det skabte meget stor skift i min bevidsthed okay. og min oplevelse. Og jeg har forstået, at jeg skal være i Israel. Okay. Mange grunde. Og rigtig mange grunde. På fuld tid. På fuld tid. Mm-hmm. Planen om ikke at have mere omniterapi uddannelse i Danmark, har jeg stort set truffet før. Okay. Lige så stille. Fordi jeg skulle løfte alene, fordi jeg skulle... Vi var tre omkring det, men min søster og svore brugte mere og mere energi på Israel, på at løfte den der, og vi kan ikke gøre det flere steder, vi har ikke så mange ressourcer. Right. Men krigen har gjort, at jeg lige pludselig kunne mærke, at det er ikke så meget hjem, som det har været. Mm-hmm. Og at jeg skal være med mit folk og arbejde med trauma. At Danmark ikke er så meget dit hjem, som det har været? Det er rigtigt. Okay. Ja, det er rigtigt. Og jeg kan bare mærke, at jeg orker ikke at være i dissonans. Dissonansen er for stor. Jeg kan ikke forklare, og orker ikke at forklare en historik. Folk har forudfattet meninger om, hvad sandt og falsk er. Ja. Og når man dykker lidt ind i det, så kender de ikke. Nej. Ikke fordi jeg kender det hele, altså det er altid kompleks, men så står uvidenhed, og så står fordømmelse, hvor jeg lige pludselig bliver en del af dem, der bliver beskyldt i mord på små palæstinensiske børn i Gaza, mens folk, altså mit folk blev på 1.500 mennesker på et døgn myrdet, parteret, mishandlet, voldtaget. Og at gå igennem Københavns gader, hvor der står Free Palestine from the river to the sea, og sige, er I bevidst om, at det er at sige slet Israel? Og hvor skal vi så gå hen? Min bedsteforældres generation blev dræbt i Auschwitz og andre koncentrationslejre. Det er ikke så langt tilbage. Nej, vi har brug for et sted at være. Mm. Hvad er det? Og nu er vi udsat for massakre igen, og så siger folk, jamen, I var selv ude om det. Kender I historikken? Og det gør ondt. Det gør ondt. Og det er den, der kommer en følelse af ikke at høre helt til, ikke at kunne afstemme virkeligheden. Men det er meant to be, fordi det er det skridt, jeg skulle tage. Okay. Og det sætter mig fri. Ja. Det med at finde det styrke til at sige, nu det, forlader jeg det bekvemme. Immer excited, ja. Og slipper og starter forfra med masser af venner og familie og sprog og arbejde og det hele. Trods alt. Ja. Så det er ikke, fordi det er frit fejl eller noget. Men det er stort. Selvfølgelig er det stort. Og, men der er masser af mennesker, der sørger dybt over, at det stopper. Og jeg ved, at... Nå, at omniterapi stopper. Ja. Ja. Og der er en forening, som gerne vil fortsætte med det. Og jeg begynder at sige, at ja, men det kan godt være på længere sigt. Jeg skal ikke løfte det alene. Nej. Men hvis det løfter noget, så kan det godt være. Så kan du støtte lidt. Jamen, så vil vi komme og undervise. Hvis de arrangerer rest, så gør vi det gerne. Ja. Men min nysgerrighed i forhold til at spørge de høje magter, det er, er det muligt? Kan det ske, at det bliver løftet? At det fortsætter med at være en uddannelse i Danmark? Træk et kort først fra den her. Først et kort fra den. Ja. Du. Så... Skal jeg kigge, eller skal jeg være? Du må gerne kigge. Kig undervejs. Det er sjovere. Ja. Hvad står der? Aquarius. The vision. Oh my god.
I love it. Okay, jeg siger noget bagefter. Så næste bunke, så tegn for hver, så læser vi dem lige sammen. Der. Og vi tager bare tre bunker for den sidste bunke. Det vil jeg bare sige, det er aspekterne. Og det, ja, jeg synes ikke, det giver mening at læse på den her måde. Så, hvad har du fået? Ja, Mercury, mind and speech. Så Merkur. Ja, det var nummer to. Og så fourth house, home and family. Okay, Merkur i vandbæren i fjerde hus. Wow, okay, ja, så fjerde hus, det er i hvert fald det, du har talt om. Hold da kæft, det er det, du har talt om, ikke? Altså rødderne. Merkur, det er jo kunne jo godt stå for rejser. Det kunne godt stå for rejser, i hvert fald kommunikation. Så er det et spørgsmål om, hvor langt man tager, eller om man bliver, hvor man er, og kommunikerer på distancen. Distancen, det er jo det er vandbæren. Så ja, altså hvis man skulle sige sådan et helt konkret svar, så kunne det være sådan et eller andet online. Ja. Men ellers vandbæren, det er også en forestilling. Ja. At nu er undervisningen vil foregå online, ja. Og nogen... Jeg kan jo rejse. Jeg forlader ikke Danmark, sådan at jeg aldrig kommer. Nej. Især i august. Ja. Israel i august. Det er ikke en fornøjelse. Nå, okay. Og jeg har, som sagt, børn, børnebørn, nære venner og klienter, der venter på mig. Mm. Og folk, der har taget uddannelse, som godt kunne tænke sig efteruddannelse. Ja, du kan ikke bare forsvinde. Ja, men jeg har stillet et spørgsmål, ikke, om der er fremtid for en uddannelse i Danmark. Ja. Og der vandbæren står for fremtiden. Mm-hmm. Ja, ja, det er det. Og at det er, og det er en kommunikation. Jeg tænker helt klart, når vi trækker vandbæren, og vi spørger, om der er fremtid i det, så er det et ja. Ja. Ikke? Mm-hmm. Men der er noget med det der hjem, som kommer ind over det. Og Merkur, det er jo at brede det her ud, altså at tale om det og undervise i det. Ja. Men det skal være med rødder i mit hjem. Det er det, der er noget med det fjerde hus der. Mit hjem. Ja. Og mit hjem og min familie, og min også spirituelle familie, er i Israel. Fordi ud over de ting, så jeg har jo ikke fortalt så meget om mig selv, jeg er jo jøde, jeg er praktiserende jøde, ortodox jøde. Okay. Selvom jeg ikke klemmer sådan ud af forskellige årsager, så holder jeg alle forskrifter med shabbat og kosher og bønner og måder at spise på. I Danmark, og det har det stået på i mange år, altså alt foregår om lørdagen, der kommer jeg ikke. Nej. Og der er ikke en forståelse af det heller. Nej. Og heller ikke partner til den udvikling. Fordi jødedom grundlæggende, det er et redskab til personlig udvikling. Okay. Det er det, der er beregnet til. Der er meditativ praksis, der er måder at udvikle mange ting. Og især, og det er en praksis, hvis formål er meget enkelt, at blive bedste udgave af sig selv som menneske, alene Gud. Ikke? Vi er skabt i Guds billede, så skal vi have, hvordan ligner vi Gud? Vi skal efterligne Guds egenskaber. Ja. Generøsitet. Udmyghed. Gud er meget udmyg. Vi kan acceptere, at vi taler grimt om ham, siger, at han ikke eksisterer, alt muligt andet, men vi får lov til at leve og leve. Han kunne også slukket. Nej, han kunne også slukket. Ja. Men det gør han. Gæstfrihed, overbærenhed, at kunne tilgive, at kunne huske det gode og ikke det negative af det folk har gjort, ikke? Fordi, men du kan have en god veninde i 15 år, og så går han et eller andet forkert, som har ramt dig dybt, så vil du ikke snakke med hende mere. Det er ikke udomligt. Nej. Og vi skal efterligne Gud. Ja. Og komme tæt på ham. Ja. Og det er der forskrifterne i jødedom er beregnet til. Træne, træne, træne. Udsætte behov på sig selv. Stoppe op. Kigge på, gør jeg det ud fra et ønske om at få, eller om et ønske om at give.
Så jeg studerer rigtig meget Kabbalah, som er det esoteriske jødiske tankegang. Spændende. Og den del formidler jeg også, og det er også en del. Er det en del omni-therapy? Ja, det siver ind, og selvfølgelig, det er ikke Kabbalah, det er Kabbalah. Ikke? Det er Kabbalah. Ikke, at man lægger Kabbalah. Nej, det vidste jeg godt, jeg siger det bare forkert. Jeg vidste godt, hvad det er hensyn til. Men... Prøv at sige det, hvordan skal jeg sige det? Kabbalah. Kabbalah. Det er det, vi har fået. Ikke? Ja. Det er modtageligheden. Det er en tilgang. Vi skal ikke annullere egoet, som man gør i østlig. Vi skal ikke annullere vores ego. Ego, nej. Ego er det, vi har skabt med et ønske om at få. Giv mig. Ja. Det er det, man kan sige med på en baby, ikke? Mm. Jeg vil have. Ja. Ikke? Vi kan kun modellere det og forvandle det fra et ønske om at modtage til et ønske om at modtage for at kunne give videre. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Give videre. Ikke? Så at kigge på vores bevæggrund hele tiden. Mm. Og huske udmygt. Hver dag starter vi forfra. Mm. Hver dag. Det med, at nu er jeg oplyst. Nej. Det er for en time. Men bagefter skal du lave, tage opvasken og føre dig ordentligt i trafikken. Og give lidt hjælp til en, der har brug for det. Og sådan. Ja, det har resoneret rigtig meget med det. Altså jeg kalder det selvundersøgelse. Det kan være, at det ikke er helt det samme. Men ja, det er det. Selvreflektion. Ja, selvreflektion. Tiden, og det er det, man... Hvorfor gør jeg, som jeg gør? Ja, præcis. Præcis. Og kigge på vores motiver. Ja. Og at være bevidst om, at vi er her af en grund. Mm. Alle sammen. We are on a mission from God. We are on a mission from God. Ja, yeah. Yes. Og det er sådan, det er. I'm on a mission from God. Det er vi alle sammen. Og vores, altså der er en gammel rabbiner, som sagde, den dag du er blevet født, er den dag Gud har fundet ud af, at verden ikke kan eksistere uden dig. Hvor fint. Ikke? Ja. Yeah. Så vores opgave er at finde ud af, hvorfor. Hvad har han tænkt? Ej, den er god. Den dag du blev født, fandt Gud ud af, at verden ikke det eksisterer. Det er den dag, som, hvor Gud har fundet ud af, at verden ikke kan eksistere uden. Kan ikke, nej. Det er ham, han hedder Baal Shem Tov. Okay. Den ham, der har det gode navn. Ja. Meget, meget oprørende, men meget dybt. Og når folk siger, ej, altså, livet er hårdt i forvejen, det sker det med, at hvad er min mission? Altså, lad mig dog være. Altså, jeg er svært ved at få ordnet opvasken. Men vi kan ikke komme udenom det. Når vi ikke lever efter det, som er vores mission, så har vi ondt indeni. Ja. Så, det kan jeg godt følge. Ja, så vi har brug for at mærke, og for nogen, vores mission er bare at være en god mor for sin børn, eller at være den, der helt ansvarligt og samvittighedsfuldt sætter dem sit dutter i en pose på skoleplads og finder ro og fred i det, fordi nogen skal jo gøre det. Og din mission, dit formål, Det er at forbinde mennesker med deres sjæl. Ah. Det med den der følelse af, at de er under mission from God. Så det fortsætter du med Israel? Ja, ja. Jeg fortsætter med at gøre det samme. Det samme. Wow. På mange måder. Gilligal, tusind tak for det her. Velbekomme. Vildt spændende, synes jeg. Det var da lidt fornøjeligt. Og med små overraskelser undervejs, det kan jeg godt lide. Mange tak, fordi du kom og gad at fortælle os om Omni Therapy. Yes. Tak fordi jeg måtte komme. Det var en fornøjelse.